Velkommen til den her video. Vi sidder lige og leger med tænkerkort. Det vil sige, at Sofia har lige fået sin mappe med tænkerkort. Den har du lige fået i går, ikke også? Og du er i gang med at sætte en masse kort ind. Men vi skal jo til meetup i dag i Ishøj Bycenter. Så følg med på den her video. Det skal nok blive spændende. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Hold da op, Sofia. Du har mange kort der, hva'? Yeah. Ja. Men som sagt, vi har også først lige fået mappen, så der skal lige... Den var helt tom, og nu skal den fyldes ud. Ja. Tror du, du kan fylde den ud med de kort der? Ej, nok ikke alle sammen, fordi jeg mangler nummer 24. Nej, det gør jeg ikke. Gør det ikke? Nej, det tænker jeg. Hende har jeg. Nå, hende har jeg. Jeg tænker vel nok, jeg mangler nogen, men det kan jeg først se, når jeg putter alle i jo. Ja, det er rigtigt. Jeg synes, der er nogle af dem, der er meget spændende. Ja. At de her kort ligesom er, at de kan skifte. Åh, hvordan? Og sådan der. Up, så er den tom. Nu er den fuld. Nu er den tom. Nu er den fuld. Det er ret spændende, du synes jeg. Hvis du ser nummer 4, så må du gerne give nummer 4, ja. Men du kommer til den. Okay. Jeg hjælper lige Sofia med at finde kortene. Så er vi lige ved at være fremme ved Ishøj Bycenter. Vi glæder os så meget til at møde jer i dag. Det er vores sidste meet-up-tur for i år. Så bagefter går vi på juleferie og skal hjem og åbne adventsgaver med pigerne. Så er vi midt på torvet her i Ishøj Bycenter. Totalt midt på torvet. Så der er chance for, at folk ser os her i hvert fald. Hold da op, der er gang i den, og der er flot julepyntet. Hej. Hej. Glæder os til at snakke med jer. Ja, lige måde, Sanne. Ja. Husk at like og subscribe. Hej. Hej. Hej, vi ses om lidt. Ej, fin trøje. Så ses vi igen. Yeah. Hej, fin trøje. Hej. Ses vi igen. Hej. Hold da op, køen fortsætter hele tiden. Ja. I skal like og subscribe, fordi de bedste YouTubere. Åh, tusind tak. Og så, I vil gerne købe sådan en plakat med hundene? Ja. Ja, ej, de er også søde. Kan du navnene? Mila, Carla og Fluffy. Yeah. Wow, det er jo en super fan. Og Sanne, Thomas er med i at spille. Super fan, vi har her. Ej, hvad klasse går I? I 7. B. Og jeg laver en hel figur af mig i jeres klasse. Ej, det er nogle store bryster, jeg har, synes jeg da. Hvor er jeg henne? Ja, det er bedre, vi er den næste figur. Og vi har den her rigtig søde pige, og vi har set dig flere gange nu. Albertine. Albertine, det er nemlig rigtig flot, specielt navn. Det kan jeg altså godt lide. Og du er så fin i din trøje. Og far med. Og I bor faktisk ude ved Nadia. Ja, ja. Spændende. I dag befinder vi os på Ishøj Bycenter, hvor Sanneville-familien er kommet ud for at meet and greet med deres fans endnu en gang. Her har vi så en rigtig lang kø og spændte folk, der glæder sig til at møde Sanneville-familien. Man kan naturligvis også købe deres merch i de forskellige print, vi har med i dag. Vi har teksten med, vi har den med de søde hunde. Og så har vi selvfølgelig også deres helt nye kollektion, som er med ansigterne på. Yeah. Kan vi sige hej til kameraet? Er det okay, optager jeg? Ja. Vil I sige noget, Sanneville? Skal like og subscribe. Nå, ja, lige præcis. Hej, hej. Er der nogen, der vil sige noget til Sanneville-familien? Jeg skal rigtig meget. Wow. Like og subscribe. Lige præcis. Vil I sige noget til Sanneville-familien? Hej. Vil I sige noget? Ja. Vil I sige noget? Ej, hvor du sød. Tak. Og i lige måde. Tak. Vil I sige noget til Sanneville? Husk at like og subscribe. Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Vil I sige noget til Sanneville-familien? Husk at like. Oh, jeg skal lige have den en gang til. Husk at like og subscribe. Ja, lige præcis. Vil I sige noget til Sanneville-familien? Vil du gerne? Det er okay. Ja. De er en god
YouTube-familien. Nå, tak. Vil I sige noget til den vilde familien? Ja, hele familien. Hele familien? Hvad vil I sige? En lille sød hilsen måske? Det vil sige glædelig jul. Glædelig jul. Og vil du være glædelig jul til jer også? Vil I sige noget til den vilde familien? Husk at like og subscribe. Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Hej. Åh, oh, hvor er du sød. Hej, Sa. Hej, hej. Glædelig jul. Glædelig jul til jer også. Ja. Vil du sige Sanne Ville? Hvem er det? Sanne Ville? Vil du sige noget? Hej. Hej. Hvem er jeg? Nej, det er okay. Vil I sige noget? Nå, lidt genert, det er okay. Glædelig jul til jer også. Vil I sige noget, Sanne Ville? Hej. Hej. Vil du sige noget? Like det er nemlig fuldstændig rigtigt. Hej. Hej. Glædelig jul. Og glædelig jul til jer. Glædelig jul. Ja, tak. Vil I sige noget? Nej. Nej. Hvem er herovre? Noget. Til Sanne Ville. Det er hendes telefon. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget til at møde hjem. Nå. Første gang. Jeg tror også, de glæder sig helt vildt. Ja. Vil du sige noget til Sanne Ville? Det er okay. Hvem er jeg? Vil du sige noget til Sanne Ville? Hej. Hej. Nå. Vil I sige noget til Sanne Ville? Det er okay. Vil I sige noget til Sanne Ville familien? Ja. Hvad vil I sige? Hej. Hej. Glædelig jul. Ja, glædelig jul. Ja, glædelig jul til jer også. Vil du sige noget? Du er søde. I er søde, tak. Vil I sige noget til Sanne Ville familien? Ah, ja. Vil I sige noget? Glædelig jul. Glædelig jul, tak. Hej, vil du sige noget til Sanne Ville? Glædelig jul. Glædelig jul til dig også. Vil I sige noget til Sanne Ville? Nej, det er okay. Vil I sige noget til Sanne Ville familien? Hej. I store fans. I store fans. Hvor er I søde. Glædelig jul. Og glædelig jul. Jamen glædelig jul til jer også. Hvor er I søde. Hej Fluffy. Ja. Hej Carla. Det er nemlig rigtigt. Jeg er den sødeste. Synes du det? Vil du sige noget, Sanne Ville? Jeg elsker jer. Elsker jer. Og I har også nogle fine trøjer på. Vil du sige noget? Vil du sige noget, Sanne Ville? En lille hilsen måske? Bare sig hej. Hej. Og glædelig jul til det. Hvor er du sød. Ikke mig. Ikke dig, det er okay. Men det er dem, hun gør. Ja. Skal jeg... Hvad vil I sige? Vil I sige hej? Hej. Og måske glædelig jul? Glædelig jul. Glædelig jul til jer. Vil du sige noget? Ja. Glædelig jul. Glædelig jul. Ja, det er glædelig jul til jer. Vil I sige noget? Er det til dem? Ja. Ja. Hvad vil du sige? Jeg elsker jer. Elsker jer. Hvor er I sød. Og glædelig jul. Vil I sige noget? Glædelig jul. Glædelig jul. Så jeg tror jeg også, vi har været helt køen igennem. Ja. Se, her har vi tre generationer af superfans. Ja. Natter og mor og... Ollemor. Ollemor. Jamen altså. Hvor er det fantastisk. Og vi har jo set hinanden før. Vi mangler så lige en morfar. Ja. Men det er desværre ikke helt færdig. Nå. Nå. Okay. Ja. Det kan man ikke lære. Ja. Ja. Det må man da. Ja. Det er snart 6 år siden, jeg vidste ham. Jo. Ja. Ja. Det er hårdt. Så er det lidt hårdt. Ja, ja. Det er det. Man tænker jo stadigvæk på. Ja, selvfølgelig. Højtider kan nok være svære at komme igennem. Ja. Ja. Det ved vi også selv. Ja. Vi har også mest på at miste, ikke? Det. Og det er bare sådan, det kommer lidt op ved højtider, ikke? Jo, men så må man prøve at få det bedste ud af det. Jeg har sådan en engel, jeg har hængt på mit juletræ, fordi jeg mistede min søster. Ja. Og så hver gang jeg kigger, føler jeg, at hun er med mig, når jeg ser englen på juletræet. Det er sådan et eller andet minde, jeg har. En garter. Nå ja, så du også føler, at han ligesom er med. Så. Ja. Ja, og noget helt andet er, vi har mødt hinanden til videre. Stafet, var det ikke sådan, det hed? Ja, og vi ses jo igen. Det gør vi. Hvis man må sige det offentligt nu. Ja, det tænker jeg godt, man må. Okay. Nu er det breaket i hvert fald. Nu er det ude. Nej, den kommer snart. Ja, det var dejligt at møde jer. Og der er simpelthen pyntet så fint op her i Ishøj Bycenter. Og maler fire inde i en eller anden. Hvad er det, Sofia? Er det hyggeligt? Man kan sidde herinde. Okay, jeg sætter mig lige. Og der er en isbjørn. Ej, der er så fint pyntet op. Klokken er stort set 14 lige om lidt, og der har været kø 2 timer i træk, så det er meget tilfredsstillende. Tusind tak til alle jer, der kom her på den her søndag i Ishøj
Bycenter. Vi er så taknemmelige for hver en, og tusind tak for alt fanpost, det kom med. Det er helt vildt. Og nu må vi lige strække benene lidt og holde en lille pause, og så går vi på igen. Og se, om der er flere fans, der kommer. Det har været rigtig hyggeligt, ikke, Pia? Det har det altså. Ja, vi har jo lige ham her, der simpelthen er med til at optage min video, når vi er ude. Det har været en fornøjelse fra min side. Og de vil lige have navnet. Jeg hedder Bashir, jeg kommer fra Fresno i dag. Ja. Så vi har et samarbejde med Sanne Ville-familien, og det er jo så nydeligt og så hyggeligt. Ja, det er det. Så mange mennesker, det er ren kærlighed. Vi har haft tre fede dage sammen, ikke? Ja, det har vi. Det er stort desværre i dag. Ja, desværre. Forhåbentlig i 2023 kommer der flere meetups. Ja, det håber vi. Vi skal sætte noget i gang. Ja, det skal jeg, vi må have fat i ham IQ. Vi skal have fat i IQ. Ja, og vi skal også lige have navnet på dig. Jeg hedder Nedim, og jeg kommer fra First Grade. Ja, og du har også været med Paradise, må vi sige det? Det har jeg. Det er ikke lige noget, jeg råber op. Men nu er det ude. Jeg er med i Paradise. Gå ind og se det på Viaplay. Ja. Og nogle af mine søstre har set. Hej. Hvad hedder I? Jeg hedder Arabia. Jeg hedder Isilla. Jeg hedder Jasmina. Vi er kæmpe store fan af jer. Husk at abonnere og trykke på klokken. Og subscribe. Ej, hvor er I søde. Jeg har helt styr på det. Jeg elsker jeres videoer. Ej. Vi ser hver dag efter skole. Ej, tusind tak. Det er vi så glade for. Skal vi tage nogle billeder? Ja. Det gør vi. Så er vi lige i gang med at fylde bilen med fanpost. Hold op, der er meget. Tror du, vi kan have det? Jeg håber, vi kan have det. Det er et luksusproblem. Ja, men det er simpelthen så sødt. Der er så meget kærlighed. Og ja, skal vi bare hjemme og hygge? Tusind tak til Ishøj Bycenter. Tak til alle jer, der kom til meetup i dag. I betyder hver en så meget for os. Og tak for alle fangaverne. Tak til First Grade, der altid står ved vores side. Og med de to sødeste fyre, der altid er med. Eller har været med en hel del gange. Tak fordi I så med på den her video. Hej hej. Nu vil vi tage hjem og åbne adventsgaver. Og der kommer også en video op om lidt, hvor vi åbner adventsgaver. Altså vi skal lige hjem og åbne dem først. Hej hej. Og tak til First Grade også.